Og når vi så er ved spil, så skal vi faktisk herfra have noget mere musikalsk underholdning. Vi skal nemlig over hilse igen på Taggy Tones. Nu skal vi over og høre lidt om bandet med det finske hårvand her. Altså yes, jeg er nødt til at starte med at få dig til at forklare noget om jeres frisyrer, fordi tidligere, hvor I har gæstet mit program, der har folk jo spurgt her, både herude og ringet herud og sagt, hvad er det, de har i håret? Er det ikke noget med en eller anden hemmelig historie om noget finsk hårvand? Det er simpelthen ægte finsk hårvand. Det er helt vildt. Er det blevet Taggy Tones varemærke, det her? Nej, det kan man jo ikke sige. Det er jo et varemærke, som hænger på den genre, som vi spiller. Og okay, så får den en tand ekstra, fordi overdrivelse fremmer forståelsen, ikke? Så hvad er begrebet rockabilly? Hvad er det for et begreb? Det er jo en blanding. Rockabilly er jo en blanding af rhythm and blues og country. Det var de der hvide fyre, som også lyttede på rhythm and blues, men selvfølgelig også havde baggrund i Hank Williams og alle de der. Hvordan kan sådan en fire gutter mødes, der er kærlighed til den samme type musik? Hvordan gik det til? Det er en lang historie, så tror jeg ikke. Så lad os tage den korte. Så var det et tilfælde, eller? Eller? Nej, altså, ja, jo, altså alt er jo tilfælde. Livet er jo et stort tilfælde. Vi mødtes bare, og så fandt vi ud af, at vi alle sammen godt kunne lide den her musik. Og så da vi startede, var det jo ikke med de store ambitioner. Altså, hvis nogen havde sagt til mig, at vi skulle nå at lave plader og flere plader og ting, og så havde jeg det rystet på hovedet. De synes bare, det var sjovt, og det gør vi stadigvæk. Altså, den dag, det ikke er sjovt mere, jamen, så stopper vi. Hvordan har folk taget imod jer, når I har været rundt og spille? Altså, går det ind, at hører det tiden til? Det går jo generelt ind, fordi altså, det er jo sådan en rimelig musikvenlig, må man sige. Man skal ikke være en stor konservatoruddannet person for at kunne lide det her musik, vel? Altså, og alle aldersgrupper kan måske netop også hænge på. Altså, vi har jo lavet alt fra 60 års fødselsdag til for de helt unge, ikke? Altså, ja. Hvordan har det været at gå i studiet her og lave den anden CD'er? Har I mærket stor forskel, for da I var i gang med det første projekt? Det er klart, at vi er selvfølgelig blevet en tand dygtigere. Hvor man siger, den første, det var bare sådan, hurra, vi skal lave en plade, ikke? Ja. Hvor det anden gang var sådan lidt mere planlagt, hvor vi ligesom satte os ned og prøvede på at lave en plan over, hvordan tingene skulle fungere, ikke? Ja. Så det har været meget mere målrettet. Og hvordan har I det nu, hvor CD'eren den er på gaden, færdig og så videre? Har man det sådan lidt, at man sidder i detaljer og godt vil have lavet om på noget, eller er I bare glade? Vi er jo generelt glade, ikke? Men altså, det er jo en mærkelig ting at lave en plade, fordi det er en meget spændende proces at skrive sange. Det er ufattelig sjovt at være i studiet. Ja. Nu kan jeg kun tale for mig selv. Men jeg har det sådan, når jeg endelig sidder med pladen i hånden, så er det ligesom, når ja, det var så det. Så er jeg allerede videre på næste projekt. Ikke? Ja. Så det er en sjov proces at lave den. Og det er selvfølgelig også sjovt at få den i hånden, ikke? Men det er sådan hurtigt overstået, ikke? Jamen okay, det var det, ikke? Og hvis man vil have denne her, så er den ude i forretningerne netop nu? Den er simpelthen ude i morgen, kan man i hvert fald gå ned og få den. Ja. Så når man så tænker på den der tid, det der år 10-60'erne, så er det også forbundet med store, det er for mig, store amerikanske biler og sådan. Det er en speciel epoke, den der. Er det også fordi et eller andet sted alle sammen er lidt nostalgikere? Nej. Nej? Nej, overhovedet ikke. Altså, det er selvfølgelig et trip, vi kører det her, men nej, vi lever i 1995, der har vi det fint med. Vi kan bare godt lide nogle af de ting. Man kan jo ikke tage alt fra 50'erne og sige, at det var fantastisk, eller 60'erne for den sags skyld. Altså, det er 1995, det er nu, vi lever. Det er nu, jamen, vi er når det nu er nu, vi lever, ikke? I er jo meget tjekket med jeres guitar og sådan noget. Altså, det følger virkelig stilen. Nå jo, men det er jo fordi, at det er jo det, der hører til, ikke? Altså, ja. Selvfølgelig kunne man da også godt stå med en Stratocaster, men det bryder også stilen, må man sige. Nej, egentlig ikke. Ikke det er bare, altså, jeg synes, den er da flot. De er så flotte. Det er simpelthen så flotte. Den er betalt, og det er min. Og den er betalt, og det er din. Det er helt skønt at høre. Det er meget flot. Det er jo, man tager jo nogle ting, som man synes er fede fra den gang, og så bruger man det, man kan bruge, og det, man ikke kan bruge, jamen det kaster man væk. Ja. Så I skal her i aftens udsendelse give endnu et nummer taget fra jeres nye CD'er, og det glæder vi os meget til. Og den, I skal spille her til sidst, det kan være, du selv kan fortælle, hvad den hedder. Den hedder Lonely Tonight. Og må vi så herfra have lov at ønske jer et stort tillykke med CD'eren. Værsgo til Taggy Tones. Tonight.
break it, so I'm alone tonight. Lonely tonight, lonely tonight. I'm alone tonight, lonely tonight, lonely story goes, I'm alone tonight, alone tonight, alone tonight, I'm alone tonight, alone tonight, alone tonight, alone tonight, alone tonight, alone tonight. Danske Taggy Tones på besøg her på Kanal København, og vi har altså fået to numre fra seneste CD, som er i handlen, og den hedder Lost in the Desert.